Vores mikrovirksomhed, det hedder Lyons. Vi har lavet limonader. Med en tint med mint og ingefær, som der kommer til at smage ret godt, og en god drik til sommer. I starten så ville vi så gerne lave en sodavand, men det var for dyrt at producere, og det var meget besværligt. Men så er vi så på en limonade, som vi så også er glade for. Vores proces igennem tiden den har været rigtig så hård, fordi det har ændret sig meget gennem tiden. Vi har ændret planen flere gange. Faktisk personligt så er jeg gladere for vores produkt nu, end jeg tror, jeg ville have fået, hvis vi havde fortsat med sodavand. Altså, vi gav ikke op. Vi blev ved, og vi tænkte, ja, okay, den er helt gal. Vi kan ikke lave sodavand. Vi bliver nødt til at finde på en anden måde. Vi vil stadig gerne lave en væsketrik. Det har lært os smage om hinanden, den her mikrovirksomhed. Og den har hjulpet os med, sådan er nu mig og nogle af de andre, som der er med. Vi er meget gode venner. Vi arbejder mere sammen uden for os. Vi snakker også om det sådan i vores fritid. Nu er vi nået så langt, at vi snakker med leverandører, snakker med kunder. Vi har også lavet en aftale med FC Nordsjælland. Vi mødes med dem igen, og så giver de os meget. Og heldigvis, vi håber, at de giver os et ja. Så er vi ude på sådan en lille fabrik hos ham Thomas, som der er hos Craft. Så gav han os nogle forskellige smage. Vi havde nogle limonader, og så skulle vi så vælge det, og så fortælle han så om ham, og hvordan hans proces har været til, hvor han er nu. Jeg har lært, hvordan jeg kan snakke, sådan der. At jeg ved, hvad jeg skal sige, og hvis der er noget, jeg ikke kan sige, så vender jeg det bare om at sige et andet ord. Det var meget sjovt. Meget hyggelig rejse. Det er meget fedt. Virkelig fedt. Du får virkelig meget hjælp af vores venturepiloter. Du får det beløb. Du kan prøve noget helt nyt. Noget helt fra starten af, noget du måske aldrig vil kunne prøve igen. Der har vi faktisk haft noget i skolen også, hvor jeg kunne bruge det med markedsføring, jeg lærte her. På en måde at sige en flex, sådan der. Ja, vi har lavet vores eget træk og noget. Det er faktisk ret sådan en flex at sige. Og i fremtiden, hvis jeg skal nu videre i akademiet, jeg skal bare blive ved at arbejde hårdt. Så har man noget godt at tage sig til. Noget, hvor man faktisk lærer noget godt, som man kan få brugt. Mind your own business, det giver dig en meget stor mulighed for at lave noget spændende. Og du kan lave dine egne idéer for at lave noget stort, som du ønsker at lave med dine venner.